Analyse af kvinden, der gik ind i døre. De formelle forhold. Titlen er Kvinden, der gik ind i døre. Forfatteren er Roddy Dolly. Den er udgivet i 2007 og oversat til dansk samme år. Genren roman. Og hvis jeg skulle give et resumé. Historien begynder, da Paula fortæller, at Carla blev skudt af politiet efter at have dræbt en kvinde i et røveri. Så fortæller Paula om hendes erindringer, at hun boede i en stor familie i Dublin, og før hun blev forelsket i Carlo, var hun sammen med en masse drenge i nabolaget. Men da hun blev gift, viser Carlo sig at være en ondskabsfuld og voldelig mand, som simpelthen har torteret hende 17 år. Han ønsker så at gøre det samme mod Nicola, men det accepterer Paula simpelthen ikke og slår ham ned med en stegepande og forviser ham fra hjemmet, hvor så hun selv må opfostre sine børn. Forfatteren er født i den 8. maj 1968 og en irsk forfatter. Han skriver humørfyldte romaner, der balancerer med fiktion og dokumentarisme. I alle hans værker så har han med stor indføling fokus på storbyens mindre privilegerede befolkningsgrupper, tabuemner som alkoholmisbrug og familievold. Han har skrevet mange værker, men det bedste af dem alle, det var Paddy Haha, som han udgav i 1993, så vandt Booker-prisen. Men så er der også lavet en filmatisering af Kvinden, der gik ind i en dør, der hedder The Family, og en efterfølger, som hedder Paula Spencer, og det er, hvordan hun kommer ud af det her alkoholmisbrug. Kompositionen. Selve fortællingen starter i medias ræs, altså lige på hårdt med, at politiet kommer ind og siger, at Carlo er død. Der er nogle fragmentariske skildringer i teksten, og det ses, at historien simpelthen er skrevet flydende, men så er den derefter mixet sammen. Så at et kapitel, der får man et at vide, og så længere i bogen, så kommer der et kapitel, som simpelthen er en efterfølger på det foregående kapitel. Og så når man simpelthen har læst slutningen, så giver alle kapitlerne simpelthen mening, og de hænger sammen. Men det er simpelthen fragmentarisk uddelt, så man får lidt at vide, jo mere og mere, så man får lidt mere at vide, og lidt mere at vide om hendes fortid. Det er en dramatiseret tekst, for den følger Beraldo-modellen, og den går igennem sammen med PowerPointen. Det foregår i rammefortællingen, fordi vi starter i nutiden, og så får vi alle de her flashbacks, alle flashbacksene omkring hendes fortid, og så slutter vi af, hvor hun så nok outer Carlo. Og det er jo selvfølgelig med de her parallelle forløb her, som vi snakker om før, at der er flere historier, som simpelthen foregår på samme tid. Hovedpersonen. Hun blev født i 1956, det ses på side 13 tydeligt. Kvinden på arbejdsmarkedet dengang var ikke særlig store, der var kun 3/4, men det var først i 1970'erne, at kvinderne for alvor begyndte at træde ud fra matriklen. Ofte mænd på denne tid var stadig præget af vold, da deres fædre slog kvinderne, og det blev så ført videre af disse børn. Så det var i 1970'erne, de sådan stoppede for alvor. Men forfatteren blev født i 1958, og Paula blev født i 1956, så er det nogenlunde samme fortællertid. Men tiden i historien er det centrale og vigtige, da det er her, man ikke har det helt store sociale netværk, som vi har i dag, og ligestilling mellem husstandene. Og historien strækker også over de 17 år. Miljøet, det er et meget fattigt miljø. Altså man hører om alle de her fysiske miljøer, som hun har været igennem sit liv. Og det går så igen med den her komposition af de parallelle tekster, hvor der er flere historier foregående på en gang, som bliver afsluttet før til slut. Først så hører man om klasseværelset, hvor hun bliver taget på af en dreng ved navn O'Larry. Hun krasser ham i ansigtet, for han skal stoppe, men han bliver simpelthen ved. Hun skal stå op i timerne, hun bliver slået af læreren. De mandlige lærer kigger på hende, læner sig ind over hende. Hun bliver dybt krænket, og så begynder hun at tage til. Hun begynder simpelthen at vende det her. Hun begynder at tage drengen på pikken, altså O'Larry. Og hun slår ham, og hun siger, hvad han skal gøre, og han gør det, og hun river den af på den mest populære dreng i klassen. Hun har flere småforhold kørende, for simpelthen at blive til noget i den her klasse her. Og det bliver hun i hvert fald også.
Men ud af det, så er der også Paulas families hjem, altså hendes mors fars hjem, og der bliver hun så introduceret af grimheden ved vold. Og det sker ved, at hendes storsøster Caramel bliver groft torteret af hendes far, for at opdrage på hende. Og det var almen faderlig kærlighed, som han sagde. På side 51 så får vi også at vide, hvordan samfundet så ud dengang. Og det var, at alle drenge kaldte kvinderne for mager, kællinger og ludere. Og det var uanset hvad de gjorde, så blev de kaldt det. Og et eksempel på, at det var sådan, at Paulas lillebror, han tog hende i skridtet, og han blev ved, indtil hun tog hans hånd væk. Og alle drengene stjal, og de stoppede, når de blev voksne, og det står på side 56. Ud af det, så får vi nogle små historier omkring brylluppet og Carlos familie, men det er ikke så relevant for selve handlingen. Men vi får at vide af Carlos og Paulas hjem, at hun tilbringer det meste af tiden med at dulme smerterne, fordi hun har fået af Carlo, og hun drikker simpelthen sig selv fra sinds og sans, for så at drømme væk til et bedre liv i luksus. Og det kommer der mere om. Men doktoren, han var ligeglad med, at hun kom ind på hospitalet. Der var så mange andre kvinder, der kom ind på hospitalet og havde de samme skader, som hun havde. Ens for alle miljøer, det er et lavklassemiljø, hvor sex og druk holder livet kørende. Udefra, når man hører om Paulas opvækst, så kan man drage nogle få konklusioner. Den barske skolegang, hun var den hårde pige i klassen. Hun skulle måske have en mand, som havde den samme udstråling og magt som hende, og det så hun i Carlo. Hendes far, som giver søsteren tæsk, som er en måde at sige, jeg elsker dig på, og jeg vil bare gøre det bedste for dig. Og det var måske også det, hun ser i, når Carlo slår hende, at han vil bare det bedste for hende. Udover det, så er der også andre ting, som indikerer, at det er et fattigt miljø, for eksempel på side 204, så står der ned af deres beliggenhed. Det er et sted, hvor der ligger flasker og kanyler over det hele. De er ikke råd til småkager, når hun smører madpakker, så ligger hun kødet i kanterne af brødet, så det ser ud som om, at der er noget i. Selve personerne, er der to personer, vi vil lægge væk på, det er Paula og Carlo. Først er det Paula, som har haft den der hårde opvækst, hvor hun er omgivet af sex i alle kroge, tæsk i skolen, kom hjem til storsøsteren og blev slået, en bror som tog på hende, opvæksten formede hende, og på kapitel 10, så skriver hun en hel personkarakteristik af sig selv, og jeg bare oprøst lidt af det. Hendes røv hænger en smule, men hun er den eneste i hele verden, der ved det. Hendes ansigtsudtryk er oversprængt, tynde linjer, der løber sammen som tynde, små, lyserøde floder på et kort. Og det siger selvfølgelig lidt om, at hun har røget rigtig meget, og hun har drukket rigtig meget. Så er der Carlo. Han er lidt sindssyg, vil jeg sige, fordi han er groft kriminel, men han er død, så det er selv lidt nok. Men han er sindssyg, fordi at når han snakker med Paula, så spørger han altid ind til, hvor de blå mærker kommer fra. Og han ved det godt, og han vil bare gerne have hende til at indrømme, hvad der er sket. Men hun siger altid, at hun gik ind i døren, og det er bare et tegn på, at han har magten over hende. Udover det, så er han også sammen med andre piger, og når de har sex sammen, så siger han for eksempel andre kvinders navne, og han går måske hjem med rødstift mærke på halsen, og han laver bare sjov med det over for Paula. Men alt det her, det er så med til at skabe Paulas udvikling, som vi tager til sidst i PowerPointen her. Her er en oversigt over personerne. Man kan pause den, hvis man gerne lige vil have den på plads. Synsvinkelen. Romanen er skrevet i første person. Jeg fortæller. Paula gengiver hendes liv, og det vigtigste, hun kan huske fra de forskellige episoder, og det vigtigste er simpelthen mellem Paulas erindringer og Carlos død. Vi får ikke at vide, hvad der sker om bag på ryggen på hende. Vi skal selv drage konklusioner af, hvad vi får at vide af, hvordan personerne gør, hvad de personerne gør ting, og hvad personerne gør, og deres ansigtsudtryk, man får at vide, men ikke hvad de tænker. For eksempel på side 111, hvor
hvor befolkningen bare går forbi og kigger på hende, og det kan man selvfølgelig drage konklusion på, at hun har fået tæsk og har blå mærke i ansigtet. Det er fortalt i bagudsynen, det kan fx ses på en tilfældig sætning. Det var en mønttelefon i grillen, side 47, med paranormalisk beretning, det vil sige, at det vi får at vide, det er på kort tid, og handlingen er så strækker sig over lang tid. Og det kan vi så sige, at de her 17 år her, de bliver simpelthen nedskrevet på et enkelt kapitel, som forholdsvis går stærkt. Men for beskrivelser det Carla, hun tænker, for eksempel hun drømmer sig i den her luksus her, når hun drikker. Hun tænker på, at hun ikke har Carla, og hun bare bor på stranden med palmer sammen med børnene. Og det ses så på kapitel 10 nederst. Men ellers så bliver mange ting malet for os. Men dengang hun mødte Carlo, der var det smukt øjeblik. Hun nævner den musik, der valgte, og hvis man sådan sætter musikken på, så, og man læser selve teksten, så kan man faktisk følge med i, hvad der sker. Og det synes jeg faktisk er meget smukt, og man bliver virkelig, virkelig revet med fra start. Sproget er meget hverdagssprog. Lekstallet skulle være let læseligt. Der er ikke nogen lange svære ord. Det er kompliceret, men tonen er så sarkastisk i det, når Carlo snakker med Paula om, hvor de blå mærker kommer fra. Selve temaerne i teksten er kærlighed, had, troen på det gode, troen på det onde, opbygning i liv, nedbrydning i liv, mirakler, katastrofer, omsorg, misryk, menneskelighed, umenneskelighed, på egne ben. Det er Paula. Temaerne, de beskriver simpelthen hele fortællingen, og man får at vide i starten, der er alle de her gode ting, der er sket for, men man bliver ligesom, jo længere man kommer ind i teksten, så kommer man til at vide, at der altid er en ond bagside ved det, der fortælles. Og forfatterens bud, og så er der selvfølgelig konfliktoptrapningen, og hvordan ser situationen ud nu. Og det er selvfølgelig, at hvordan ser situationen ud nu. Altså point of no return, det er, hvor hun gifter sig med Carlo. Og efter bryllupsrejsen, så sker det for alvor, hvor det træder til. Og her er det så, hvor man så hører om, hvordan de rejser rundt til forskellige familier. Men på side 26, så får man vide, hvordan de her 17 år faktisk har set ud. At hun hele tiden er blevet slået og fået tæsk. Og det har ikke været det, hun har sagt, det har været. Så hun har faktisk løjet indtil man får mere at vide længere henne. Hvis man så skulle se på forfatterens budskab med teksten, så er intentionen at stille de her skrækscenarier op, som aldrig stopper, indtil personen selv må tage hånd om det. Selvom det kan være umuligt for nogen i litteraturen sætter problemet til debat, forfatteren tager hånd om kvindevold og gør den levende. Vi deler tankerne og følelserne, og måske bedre kan tolke de stille eksistenter, selvom de ikke tør røbe, hvad der sker i hjemmet. Så det er vores opgave at spørge til, hvad der sker. Kapitel 26, også på side 186, så siger hun altid, spørg mig, og det er klart og tydeligt råd på, at kvinderne gerne vil have, at vi skal spørge ind til kvinderne, og hvordan de har det, når man kan se, at de har det dårligt. Kapitel 7, hvor lærerne ser på hendes mærker og ikke hendes øjne, altså de prøver ikke at føle den samme følelse, som hun har. Og det sker lidt i perspektiveren også, at jeg gerne vil perspektivere til impressionismens kvinder, at har man bang, hvor samfundets normer og drømmene, og de her drømme kvinderne har, de er ikke eksisterende, og de andre kvinder på den her klinik her, at der er andre kvinder på den her klinik her, som ses på side 197, og det er bare et udtryk for, at der er mange kvinder i historien, som bliver groft misbrugt, ligesom impressionismens kvinder, som ikke havde noget at stille op, men bare skulle følge manden i, hvad han sådan gjorde.